Hej derude. Velkommen til din allerførste yoga-time. Hvor er det spændende, og hvor er det sejt, du er. Jeg ved, det der med at gøre ting for første gang, nogle gange kan være lidt grænseoverskridende og super svært. Måske du har taget dig en hel masse tilløb til at komme i gang med at dyrke yoga. Så jeg håber, at det bliver en god oplevelse, så du forhåbentlig har lyst til at gøre det igen og igen og igen. Yoga, det er en ældgammel livsfilosofi, en måde at leve på, og yoga er rigtig mange ting. Så her i mit lille digitale yogastudie har vi primært fokus på asana, og det er de fysiske former, vi laver med kroppen. Vi arbejder med vores åndedræt, laver nogle meditationer. Mit primære fokus er, at du har det godt i din krop. Gør noget godt for dig selv. Passer på hinanden. Så jeg håber, at du får en god start. Og du forhåbentlig får lyst til at gøre det her igen. Godt. Den her første praksis har jeg bygget op på den måde, at vi går i gang nu med nogle af, at vi starter med at øve os på nogle af de stillinger, som man bruger allermest i yoga. Vi har masservis af stillinger i yoga, de hedder alle sammen noget forskelligt, så når du forhåbentlig engang bliver en super yogi, så ved du præcis, hvad jeg mener, når jeg siger hundestræk, omvendt kriger, kriger 2, kriger 3, og så videre, og så videre, og så videre. Men man skal jo starte et sted. Så den her praksis, der går vi helt ned til square one, starter med det basale, og så bygger vi lige så stille på i de andre videoer. Godt. Vi skal bruge et par blokke, hvis du ikke har blokke derhjemme. Find en god tyk bog. Det kan også være et eller andet stabilt. Måske en lille kasse, noget Tupperware, en vase, du har vendt på hovedet. Et eller andet stabilt, du lige kan bruge til at have under hænderne. Hvis du ved, du har nogle lidt trælse knæ, eller du synes, det kan være svært at være på knæene i længere tid, så find lige et tæppe. Det kan også være meget rart. Godt. Så en intro det blev til. Let's do it. Når du er klar, så er jeg klar. Vi ses på måden lige om lidt. Velkommen tilbage. Vi starter lige med at komme ned og sidde en gang. Så brug et øjeblik på at finde en god måde at sidde på. Du kan sidde i skrædderstilling, ligesom jeg gør her. Det kan være, at du sidder på underbenene. Det kan også føles meget rart. Det kan også være, at du er oppe og sidde på kanten af et tæppe eller en pude. Men bare lige brug et øjeblik på at finde en god måde at sidde på. Der er ikke noget, der er mere rigtigt, og noget, der er forkert her. Godt. Når du så har fundet en god måde at sidde på, så har den her fornemmelse af, at jeg lige kommer ud igennem skærmen og lige trækker lidt op i nakkehårene, så du får en lille smule mere længde i rygsøjlen. Lige ruller skuldrene op forbi ørerne og lad dem komme ned på plads. Godt. Og hvis det så føles okay med dig, så kan det være, at du lukker øjnene i. Det kan også være, at du hviler blikket skråt ud for næsetippen på noget, der er ud foran dig. Så kan det være, at dine hænder de hviler på din lår eller på din knæ. I et eller andet sted, der føles rart for dig. Så starter vi nærmest altid med lige at lande i kroppen. Godt. Det gør vi ved at tage en indånding ind gennem næsen. Og så når du trækker vejret ind, så har den her fornemmelse af, at du presser luften hele vejen ned i bunden af maven. Måske du lige lægger hænderne på maven og mærker, hvordan din mave bliver stor rundt. Og så slipper du luften ud gennem læberne igen. Det gør vi 2 gange mere. Indånding ind gennem næsen. Presser luften hele vejen ned i lungerne. Maven bliver stor og rund som en kæmpe stor bold og holder lidt på toppen. Og slipper det ud gennem læberne igen. Og en sidste gang. Indånding ind gennem næsen. Presser luften hele vejen ned i bunden af maven.
Holder lidt på toppen. Og slipper det ud gennem læberne igen. Godt. Det gør vi for at få ro på vores nervesystem. Lige have den her følelse af at lande her på måtten. Godt. Så herfra, så prøv at se, om du kan trække vejret ind og ud gennem næsen. Måske du synes, det er svært. Måske det falder dig naturligt. Lige meget hvordan det føles, så er det okay. Du er velkommen lige præcis som du er. Lige husk på, hvor sejt det er, du er her. Godt. Kan du blinke øjnene åbne igen. Hvis du har været op og sidde på noget ligesom mig, så kan du lige lade det komme ud til siden. Vi skal op på alle 4. Og hvis du ved, allerede nu, at det kan være lidt træls, det der med at være på knæene, så kan du lige bruge et øjeblik på at lægge et tæppe ud. Hvis du ikke har et tæppe, så kan du også lige rulle måtten sammen på midten, sådan så den kommer til at ligge dobbelt. Godt. Godt. Så mødes vi på alle 4. Så hænderne de er under skuldrene. Knæene er i hoftebreddes afstand. Og så har den her fornemmelse af, at du skubber måtten væk under dig selv. Godt. Og så bare lige bruge et øjeblik på lige at mærke, hvordan det føles at stå her. Fingrene er spredt godt ud i måtten. Så har den her fornemmelse af, at du måske suger en lille smule op i koven, så du har den her fornemmelse af, at du har en lang og lige rygsøjle. Og vi trækker vejret ind og ud gennem næsen. Den her stilling, den hedder tabletop pose på engelsk. Ja, hvad hedder den på dansk? Måske den bare hedder et lille bord. Jeg har aldrig brugt det danske udtryk, så jeg siger altid tabletop. Den ser sådan her ud. Godt. Så rykker vi videre til det næste. Vi har den her fornemmelse af, at vi bevæger os med åndedrættet. Du virkelig tænker på, at hver gang du trækker vejret ind og trækker vejret ud, så kan det være, at der er en lille bevægelse, der følger med. Så på din næste indånding, så svejer du lidt i ryggen, kigger frem, og så simpelthen du har den her fornemmelse af at samle skulderbladene på bagsiden af ryggen. Og på en udånding skubber du skulderbladene hver sin retning og begynder at krumme i ryggen, så du begynder at kigge ind mod navlen. Godt. Gør vi en gang til på en indånding, svejer i ryggen, samler skulderbladene på bagsiden af ryggen. Den her stilling hedder en ko. Og på en udånding, krummer i ryggen, kigger ind mod navlen, skiller skulderbladene fra hinanden. Og det her, det er en kat. Gør vi en gang til. Indånding, svejer, kigger lidt frem, samler skulderbladene på bagsiden af ryggen. Og på en udånding, krummer i ryggen, kigger ind mod navlen, skiller skulderbladene fra hinanden. Skide godt. Nu kommer til en neutral rygsøjle. Så jeg lige skal sætte håret op en gang. Godt. Vi er på alle 4 i vores tabletop pose. Så begynder du at gå hænderne lidt frem foran dig. Lige tjekker, at dine fingre er spredt godt ud i munden. Så du også presser vægten ned i dine fingre. Lige prøv at undgå at presse al vægten ned direkte i din håndled, men virkelig også føler, at du sådan presser fingrene ned i munden. Så griber fat omkring munden. Godt. Så omdrejer du tæerne
Og lige så langsomt begynder du at løfte dine hofter op mod loftet. Godt. Og samtidig med at du gør det, presser du brystkassen ned og tilbage mod dine ankler og dine ben, så du kan mærke, at du får det her stræk på bagsiden af ryggen. Samtidig presser du måtten væk under dig selv. Du har et rigtig godt buk i dine ben. Det første skridt her, det er at få en lang og lige rygsøjle. Det her, det er vores hundestræk. Og det er en stilling, vi bruger igen og igen i yoga, fordi den simpelthen bare er så god til at strække hele bagsiden af vores ryg, hele bagsiden af vores krop, hele vores muskulatur er aktiveret her. Godt. Så kan du måske prøve at lege lidt med at strække det ene ben en lille smule ud. Og så måske det andet ben en lille smule ud. Og måske du prøver at lege med at strække dem begge to en lille smule ud, og have den her fornemmelse af, at hælene bliver en lille smule tungere, så du kan mærke, hvordan det strækker på bagsiden af dine ben. Samtidig med, at du trækker vejret ind og ud gennem næseborene. Prøv at se, om du kan give slip i nakken. Måske du lige laver sådan nogle ja og nej bevægelser her med hovedet. Både for den ene vej og den anden vej. Slipper spændingerne her. Og trækker vejret ind og ud gennem næsen. Sejt. Så lige så stille kan du gå med bitte små skridt. Du bukker godt i knæene. Gå med bitte små skridt op i forenden af måtten. Måske lige komme op på fingerspidserne. Det kan også være, at du lige bliver nødt til lige at slippe måtten igen. Og vi mødes i en foroverbøjning. Vi bukker rigtig godt i vores knæ. Giver slip i nakken. Og måske du griber fat om modsatte albue. Måske du bare lader hænderne og armene dingle lidt fra side til side her. Og lige prøv at tænke på at også få vægten lidt frem i dine tæer, så du har vægten ligeligt fordelt på hele foden. Trækker vejret ind og ud gennem næsen. Knæene er godt bukket. Sejt. Godt. Og lige så langsomt du kan, begynder du at rulle hele vejen op og stå. Bukker godt i knæene stadigvæk. Så har den her fornemmelse af, at du ruller op og stå. Den ene del af rygsøjlen kommer oven på den anden del af rygsøjlen. Noget af det sidste, der kommer op til skuldrene. Nakken. Og til allersidst. Hovedet kommer op. Lad os lige rulle skuldrene tilbage. Godt. Lige kigger ned på dine fødder. Fødderne i hoftebreddes afstand. Måske du lige løfter tæerne op en gang. Og lad dem komme ned i måtten igen. Så lige den her fornemmelse af, at du lægger vægten ligeligt ud i dine tæer, ud i dine hæle. At du presser lige ned i alle de 4 punkter, der er omkring dine fødder. Godt. Ruller skuldrene tilbage, kigger frem. Og så se om du også lige kan rulle hofterne en lille smule ned under dig selv. Får lidt mere længde her i rygsøjlen. Godt. Ruller skuldrene tilbage, og så vender du håndfladerne fremad. Trækker hagen en lille smule ned og tilbage, så du også får en lille smule mere længde i nakken. Det her, det er bjergets stilling. Godt. Så på din næste indånding, så tegner du solen. På en udånding, så lander du her, hvor du strækker armene lige op mod loftet. Så virkelig prøv at tænke på at strække armene så langt ud du kan. Måske du lige strækker først den ene arm lidt ud. Ligesom om der er noget du gerne vil gribe, noget du gerne vil kunne nå oppe på loftet. Og så den anden, den strækker dig langt. Så kan du mærke, hvordan det strækker på siden af kroppen her. Virkelig have den her fornemmelse af, at du strækker dig så langt, som du overhovedet kan. Og den anden strækker højere op.
Og så venstre. Godt. Godt. Lad armene komme tilbage. Strækker armene op mod loftet. Har den her fornemmelse af, at du har en bold mellem hænderne, som du ikke vil tabe. Så du har en masse aktivitet i dine hænder. Så bliver du her på en indånding. Og på en udånding lader du hænderne komme ned til siden, samtidig med at du bukker for hofterne. Og frem, bukker i knæene. Og kommer ned i den her foroverbøjning igen, som vi var i lige før. Godt. Giv slip i nakken. Og lad armene komme ned mod måtten. Måske du griber fat omkring albuerne. Måske de svæver lidt i luften her. Det er helt op til dig. Godt. Hænderne kommer ind på dine ben. Og så på en indånding finder du en lang og lige rygsøjle på den her halve løft. Du mærker, hvordan der er en lang lige linje fra toppen af hovedet og ned til dine hofter. Det er på en indånding. Og på en udånding foroverbøjning. Det gør vi en gang mere. Indånding halvvejs løft. Og udånding foroverbøjning. En gang til. Indånding halvvejs løft. Og udånding foroverbøjning. Godt. Måske du lige får fat i måtten her. Det kan også være, at du lige skal have din blokke eller dine bøger under hænderne. Vi går tilbage til en planke. Og så kan det være, hvis du lige har hænderne op på noget, at du lige lader knæene komme i måtten. Og lige lader bøgerne eller blokkene komme ud til en side. Løfter knæene igen, og vi mødes i vores planke. Og den her gang, prøv at tænke på at skille skulderbladene fra hinanden. Fødderne, de er cirka i hoftebreddes afstand, og så nærmest har den her fornemmelse af, at hofterne, de er ikke heroppe, de er ikke højere oppe end dine skuldre. Og de falder heller ikke ned mod måtten, ligesom her. Du har noget aktivitet i din core, så virkelig skubber måtten væk under dig selv. Godt. Bliver her på en indånding. Og på en udånding kommer du hele vejen ned og ligge i måtten. Det gør du ved enten at lade knæene komme i måtten, eller også kommer du hele vejen ned i måtten i et langt lige stykke. Godt. Hænderne, de er lige ud for dit ansigt. Så du lige kigger ud til den ene side, ud til den anden side. Og så har du den her fornemmelse af at presse oversiden af fødderne ned i måtten. Klemmer ballerne sammen og presser hofterne ned mod måtten. Og så på en indånding løfter du skuldrene op, samler skulderbladene på hver siden af kroppen. Så skal du også lige løfte hænderne op en gang. Og på en udånding kommer ned. Gør vi en gang til. Indånding løfter overkroppen op. Løfter hænderne op. Det her det er en baby cobra. Og udånding kommer ned. Indånding. Baby cobra løfter overkroppen op. Og udånding, lad panden komme i måtten. Godt. På knæene kommer du op igen på alle fire. Lige går hænderne tilbage, så du kommer op og sidder på underbenene. Du kan enten lade tæppet ligge, hvis du har haft det. Du kan også lige lade det komme ud til siden. Og så lader du knæene komme ud omkring måttekanten. Og så er den her fornemmelse af, at du sætter dig hele vejen ned mod din hæle. Og begynder at gå hænderne frem foran dig. Det her det er barnets stilling. Måske du kommer hele vejen op på fingerspidserne. Måske panden kommer i måtten. Det kan også være, at du lige samler hænderne under dig. Og lad hænderne komme ned og hvile på ryggen af dine hænder. Håndryggen, det er det hedder. Og trækker vejret ind og ud gennem næseborene. Sejt.
Godt. Kommer op på hænderne igen. Lige lad knæene komme ind igen, så ligesom at de er på hoftebreddes afstand, går hænderne frem foran dig. Og omdrejer tæerne. Går hænderne en lille smule længere frem. Husk at sprede fingrene godt ud i måtten. Presser måtten væk under dig selv. Og løfter hofterne op til dit hundestræk. Godt. Og husk på at presse hofterne op mod loftet. Ha' den her følelse af at presse brystet ned og tilbage mod dine tæer. Har et godt buk i dine knæ. Og når du kan mærke, at du har fundet en masse længde på bagsiden af ryggen, så kan det være, at du har den her følelse af at have lidt tungere hæle, så du kan mærke, hvordan det også strækker på bagsiden af dine ben. Du kan mærke, hvordan det strækker på hele bagsiden af kroppen. Godt. Så på din næste indånding, så løfter du dit højre ben op. Og på en udånding kommer du hen, så du lægger vægten hen over din håndled. Og tager et stort skridt med din højre fod op mellem hænderne. Og her kan det godt være, at du lige skal hjælpe din højre fod lige lidt på vej. Og lad dit venstre knæ komme i måtten igen. Her kan det også være, at du lige har et tæppe under dit venstre knæ. Godt. Hænderne er på hver sin side af din højre fod. Din højre fod er lige på indersiden af din højre hånd. Det kan også være, at du lige har din blokke her. Lige til at lægge under hænderne. Hvis måtten er lige lidt for langt væk. Lige så stille løfter du dig hele vejen op til det, vi kalder en lav løber. Her er benene, de er i hoftebreddes afstand. Dit forreste knæ er over din højre ankel. Så har den her fornemmelse af, du kan måske mærke, om du svejer lidt i ryggen, så har den her fornemmelse af, at du presser hofterne ned under dig selv, så du kan mærke, hvordan det strækker din venstre hoftebøjer. Lukker ned i ribbenene, ruller skuldrene tilbage og samler hænderne foran hjertet. Så har den her fornemmelse af, at du nærmest krammer benene sammen, så dit forreste ben trækker du nærmest tilbage, og dit bagerste ben frem. Og trækker vejret ind og ud gennem næsen. Måske hænderne er foran hjertet. Måske du strækker dem op langs ørerne. Godt. Og så lige så stille kan du lade hænderne komme ned i måtten igen, der hvor de var før. Det kan være, at du lige kommer tilbage på alle fire her. Og omdrejer tæerne igen og presser tilbage op i dit hundestræk. Og vi gør det samme på modsatte side. Så du løfter dit venstre ben op. Og tager et stort skridt op i foran af måtten. Og måske du lige hapser dit venstre ben. Griber fat om det og placerer det på indersiden af din venstre hånd. Og det kan være igen her, at du lige har et par blokke under hænderne, hvis måtten er lidt langt væk. Strækker dig op til den her lavløber på den modsatte side. Så igen, dit venstre knæ er over din venstre ankel. Fødderne og hofterne, benene er i hoftebreddes afstand. Hofterne peger lige frem. Så har den her fornemmelse af at dreje hofterne ind under dig selv, så du kan mærke, hvordan du strækker på dine højre hoftebøjer. Og lukker ned i ribbenene. Måske du samler hænderne foran hjertet. Måske du strækker dem op mod loftet. Trækker vejret ind og ud gennem næsen. Og så har den her fornemmelse af, at du krammer måtten sammen. Så du har en hel masse aktivitet i benene. Godt. Lad hænderne komme i måtten igen. Og lad dit venstre ben komme ned ved siden af det højre. Omdrejer tæerne og presser hofterne op og tilbage til dit hundestræk. Og lad knæene komme i måtten. Sådan. Og lad fødderne komme ud til den ene side. Vi skal ned og ligge på ryggen.
Godt. Lige kram knæene ind til dig selv. Giv dig selv sådan en lille massage her hen over lænden. Strækker dit venstre ben ud i måtten foran dig. Krammer dit højre ben ind mod dig selv. Så griber du fat med din venstre hånd omkring dit højre knæ og begynder at guide det over mod venstre. Skuldrene de bliver i måtten. Du kan mærke, hvordan det twister og strækker i rygsøjlen. Så kan det være, at du kigger ud over din højre skulder. Måske du strækker din højre hånd ud til siden. Mærker twistet i rygsøjlen. Måske du lige har den her fornemmelse af at trække navlen en lille smule ind og op. Og give dig selv en lille smule mere plads. Trækker vejret ind og ud gennem næsen. Godt. Kommer tilbage op til center. Og så kan du strække det højre ben ud. Kram dit venstre knæ ind til dig selv. Og griber fat med din højre hånd omkring dit venstre knæ. Og lad din venstre hånd komme ud til siden og begynder at twiste over mod højre. Og lige tjekker, at begge dine skuldre er i måtten. Det vigtigere her, det er, at dine skuldre er i måtten. Det er knap så vigtigt, hvor langt ned dit knæ kan komme. Prøv at se, om du kan slippe spændingerne i ansigtet og kroppen. Har den her fornemmelse af, at du bliver blød i kroppen. Slipper spændingerne. Trækker vejret ind og ud gennem næsen. Måske du lukker øjnene. Godt. Og kommer tilbage op til center og strækker begge ben ud i måtten. Vi er kommet til den sidste stilling i yoga. Den vigtigste stilling. Shavasana hedder den. Fødderne falder ud til hver sin side. Armene kommer ud til siden. Lad håndfladerne vende opad. Så kan det være, at du lukker øjnene i. Vi tager en dyb indånding ind gennem næsen. Og slipper det ud gennem munden. Det gør vi 2 gange mere. Indånding ind gennem næsen. Slipper det ud gennem munden. Indånding ind gennem næsen. Og slipper det ud gennem munden. Godt. Vi slutter altid vores yoga-timer af med en shavasana. En eller anden form. Det er her, vi bearbejder det flow, vi har været igennem. Vi inkorporerer det ind i vores krop. Det er ligesom at fordøje efter et stort måltid mad. Det er her, vi forbinder vores sind og vores sjæl og vores krop. Bare overgiver os til, hvor vi er lige her, lige nu. Det er så sjældent, at vi giver os selv lov til bare at være. Bare ligge. Det kan være, at du synes, det er svært. Det kan være, at du synes, det er dejligt. Det kan være, at du falder i søvn. Det er okay. Det her vi øver os på bare at være. Bare lad dig selv være tung. Ha' den her fornemmelse af, hvordan den griber dig. En shavasana, den kan vare alt fra 10 sekunder til et kvarter,
20 minutter, måske længere. Så kan du begynde at vrikke lidt med tæerne, med fingrene. Måske du ruller lidt hen over nakken. Så stille vækker kroppen op igen. Godt. Nu skal det være, at du lige kommer om at ligge på siden en gang. Din yndlingsside. Og på din egen helt elegante måde kommer du hele vejen op og sidde igen i en behagelig siddende stilling. Og det kan være, at du lukker øjnene i igen. Eller dine hænder hvile et sted på din krop, der føles rart for dig. Så samler vi hænderne foran hjertet. Så skal det være, at du lader panden komme ned mod fingerspidserne. Og det gør vi i taknemmelighed for alt, hvad vi er. Lige her. Lige nu. Tusind tak, fordi du var med. Mega sejt. Jeg håber at se dig igen, hvis man kan sige det. Vi ses.